God aften og velkommen til. Er du hundeejer, og vil du gerne give din hund nye udfordringer, så er hundesporten agility måske noget for dig. Vi var med til træning. I Danmark er det meget udbredt at gå til hundetræning. Hver tirsdag aften mødes Jack Russell-terrieren Enna med alle de andre hunde på sit agility-hold i Dansk Kennelklub i Åbyhøj. Agility handler om samvær, samarbejde, at have det sjovt, og så kræver det en god portion lydighed. Det er ikke altid lige nemt. Ja, sådan, hun er der. Både hund og ejer skal holde tungen lige i munden. Banen skal gennemføres hurtigst muligt i den rigtige rækkefølge. Op og kald. Rigtigt. Skidegodt. Alle hunde kan dyrke agility. Lige meget om de vil konkurrere eller bare have det sjovt. Husk godt med godbidder. Enders favorit er fiskefrikadelle. Og så til Sydjylland. I forbindelse med trekantsområdets festuge gæster den hollandske streetmaler Remco van Schaik Grindsted. Vores reporter var med. Jorden fordybte, og skyerne svæver, selvom underlaget er fladt. 3D-maleren Remco van Schaik trækker publikum til. Men fornøjelsen er ikke kun på deres side. Yeah, before I start street painting, I was working in a studio, always alone, and then later on you get the reaction. But here it's you get the reaction immediately, and people ask questions. So it's very social, and it's also nice because you make a picture for the people. Det gode resultat kræver alligevel hårdt arbejde. Maleriet har været undervejs i 4 dage, og det er noget, der kan mærkes. It can be you're for about 12 hours a day standing like this and standing below. So now we have the street painting muscles evolved. At the first paintings we were really tired when we came home. Nye muskler er ikke det eneste, Remco får ud af arbejdet. Med sine 20 år i branchen er han blevet en erfaren maler, og han er ikke i tvivl om, at street art er det rigtige for ham. Normally when you have a job, you just do your job. But when we do our job, everybody says, oh, it's nice. The finishing is the best part, and it's also very nice when you see the interaction with the people. And the result is always the nicest. Afhængig af vejret holder maleriet i cirka 2 måneder. Lego holder som regel lidt længere end det. Derfor har 2 universitetsstuderende i Aarhus gjort det lettere for forældre at udskifte børnenes Lego. Ja, hej Anita. Det er Mikkel. Hvis du kan nå det inden for 20 minutter, så er det egentlig okay. Ej, hvis du er helt i Skanderborg. Det er bare fordi, vi har den der levering, der er kl. 17 nemlig. 21-årige Mikkel præsenterede for et år siden en forretningsidé for sin tidligere handelsskolekammerat Stefan Dahl. Mikkel ville udleje og bringe Lego-sæt ud til familier. Jamen, så var han totalt klar på, at det var noget, vi skulle gøre noget ved. Og så gik det ikke længe, så havde vi begge to smidt vores børneopsparing i det, og begyndte at undersøge, hvor kunne vi få Lego fra, hvordan skulle vi lave en hjemmeside og alt det der. Soveværelset i hans toværelses lejlighed er fyldt med Lego, men selvom de mangler lærerplads, er der stadig plads til at teste varerne. Så nørder vi også selv lidt med at bygge noget Lego. Min kæreste, hun har sådan forvist mig til at smide ned nogle kasser, fordi hun er simpelthen ved at være træt af det, men de kan alt muligt. Jeg skyder jeg lige. Og så passer det bare med tallene, så kommer de ned i den sidste her. Men inden pakken kan leveres, skal der lige helt styr på sidste detalje.
Det vigtigste nu her, det er at give de medlemmer, vi har, og de medlemmer, vi måtte få de kommende måneder, en super, super fed oplevelse. Altså det er den bedste investering og den bedste PR, vi kan lave, det er, at vores medlemmer får en sindssygt god oplevelse, så de spreder budskabet. Goddag, goddag! Hej, hej! Kan du huske, hvad det er for en, du skal have? Den er tung, fordi det er så stort sæt den her gang. Kan du huske, hvad det er den nye Lego, det er, Bure? Politistation. Tak. Åh, oh, men prøv at sige, du kan tage bukserne på politimanden. Jamen, det er den bedste del af jobbet her. Det er jo at få leveret ud, og han var rigtig glad og tilfreds. Så nu skal han lege med politistationen. Lige nu er leg og leg kun at finde i Aarhus, men i de kommende år håber stifterne at kunne udvide til flere af Danmarks større byer. Fra leg til kunst. Her en ung kvinde, der drømmer om at blive kunstner. Når jeg laver kunst, så eller når jeg maler eller tegner, eller det får mig til at slappe af. Merle Mejlby er 23 år, og så er hun kunstner. Eller hun drømmer i hvert fald om at være det, så i Byhøjskolens værksted i Mejlgade bliver idéer til kunst, og for hvert penselstrøg rykker det engang så blanke lærred tættere på Merles vision. Det er nok lidt et billede af mig selv. Mit forhold til tid. Jeg tror altid, jeg har haft sådan lige siden så langt tilbage, jeg kan huske, at jeg altid har ville ønsket, at der var flere timer i døgnet, eller man ikke skulle sove. Men der er heldigvis andre måder at holde søvnen for døren på. Det, jeg gerne vil opnå med min kunst, er at lave noget, som jeg kan være stolt af og vise til folk og sætte nogle tanker i gang med folk. Der bliver hverken sparet på maling eller ambitioner, men det til trods er det ikke sikkert, at himlen altid vil være blå. Kunstnerlivet. Jeg tror sgu, det er et ret hårdt liv. Jeg tror virkelig, man skal ville det, før det giver mening. Jeg tror ikke, det er noget, man kommer til at... Eller så skal man være pissegod og mega heldig. Men jeg tror ikke, det er sådan noget, man skal regne med at tjene skide mange penge på. Jeg tror, man skal gøre det, fordi man bare ikke kan lade være. Og det er det, man bliver nødt til at lave. Colosseum er som bekendt et gammelt bygningsværk fra romertiden. I Aarhus har de deres eget svar for Colosseum, hvor flere MMA-kæmpere holder til. De kombinerer flere forskellige typer af kampsport, og det går ikke stille for sig. Er klar? Go! Onsdag er lige med træning i kampsportsklubben Colosseum nær Banegårdspladsen i Aarhus. Mohammed Ali træner sine elever i kampsporten MMA. Her bliver gået til stålet og kæmpet til sveden drypper. Selvom MMA virker voldsomt, så er det ifølge Mohammed Ali ikke anderledes fra andre sportsgrene. Men det er også en normal sport for os jo. Der lærer man også, ligesom I så lige før, at hvis man falder ned og piver, så er okay, kom nu op igen. Der er ikke noget dommer, der kommer og pifter efter en og siger, hey, nu skal du op, du har ondt i knæ eller et eller andet. Så for os, det er med, det er ligesom almindelig sport. Vi passer på hinanden selvfølgelig. Det er en gentleman sport. Vi må ikke slå skridtet, vi må ikke brække øjet, vi må ikke tage fat i håret og alt det der. Sådan er rigtig godt det der. Hovedet, kom nu, bom. Mohammed har opbygget mange års erfaring fra forskellige kampsport. Og det er noget, som eleverne i MMA-klubben nyder godt af, når teknikkerne skal finpudses. Jeg bruger alle de viden, jeg har, og alle de erfaringer, jeg har fået med at træne nogle fighter op og alt det der, til de mine fighter. Min ambition er at få dem så meget som muligt frem, og give dem alt det, jeg har fået. Rundt, drej rundt, i stedet for at gå tilbage. Så drej rundt, han kommer ind til dig, så gå til siden. Gå til siden hele tiden, bom, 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 hele tiden, prøv at presse mig. Her.
Hele tiden til siden, hele tiden til siden og skift retning. Ud igen. Til dagligt læser Mohammed til pædagog og arbejder deltid som fængselsfunktionær. Trods en travl hverdag brænder han for trænergerningen i sådan en grad, at næverne sidder uden på tøjet, når hans fighter går ind i ringen på kampdagen. Som coach, der går jeg også rundt med sommerfugl i maven, når jeg ved, at de skal kæmpe og har ikke gjort det godt nok. Fordi hvis de vinder, så er det deres kamp. Hvis de taber, så er det coach. Skulle man have lyst til at prøve kræfter med MMA, så oplyser Mohammed, at alle er velkomne til at kigge forbi klubben i Banegårdsgade. I Gellerup vil de ikke slås. De vil til gengæld gerne introducere børn til biblioteket. Det gør de blandt andet med ugentlige arrangementer, hvor børnene kan få oplæst en bog eller se en film. Silje og Julie har taget deres mor med på Gellerup Bibliotek. De er kommet for at se film. Mens de venter, kan de lige nå at læse i en af deres yndlingsbøger om Lasse Leif. Alle elsker klamme ting, siger Luske Lise. Hun vægt, så den kan løfte med følehorn. Ja, så den kan træne. Der bor mange børn i området, og dem vil man gerne fange for at lære dem, at biblioteket er et sjovt sted, også for børn. Den opfattelse, man har, det er jo, at bibliotek, I skal være stille. Man kommer hen og får en historie og får en fælles oplevelse. Og hans næse er rød og meget større, end den plejer at være. Undersøgelser viser, at højtlæsning styrker børns sprog og læseevner og gør dem gladere for at læse selv senere i livet. Sidste år, da vi var i gang, kom der en børnehave, der kom sådan fast, og de kom med de lidt større børn, som havde brug for noget mere sprogstimulering. Og så er det jo en god måde at gøre det på. Så kan de komme herop og finde nogle bøger samtidig og få en god historie. Ventetiden er slut. Det er tid til at se film. Men vi skal simpelthen se Rita og krokodillen i dag på skovtur. Har I set den før? Nej, hvor er der mange. Nej. Rufus vil hellere lege med os. Anne har tit sine børn med til film og højtlæsning på biblioteket, og det er der flere grunde til. Jeg kender stadig rigtig godt, og ved, at der er noget godt legetøj, og det vil blive læst nogle gode historier og vise nogle gode film. Tak. Tak for i dag. Det er hver onsdag klokken 9:30, der er højtlæsning. Den sidste onsdag i måneden bliver der vist film. Hvordan bliver man selvforsynende med økologisk frugt og grønt, når man bor i en storby som Aarhus? Det har en gruppe beboere i bydelen Brabrand fundet løsningen på. På fællesgartneriet i Brabrand uden for Aarhus er 60 lokale gået sammen om at dyrke deres egne økologiske grøntsager. En af dem er Susan Nielsen. Jeg har faktisk været ude og plukke tomater hver evig eneste dag i de sidste 2 måneder. Og det har virkelig været sådan, at jeg har lavet tomatsupper, flåede tomater, tørre tomater. Og jeg ved snart ikke, hvad jeg skal lave med tomater. Så mange tomater har jeg haft, men det er jo, hvad man får, når man sår 38 forskellige sorter. Siden 2014 er 2 forfaldne industridrivhuse og 3500 kvadratmeter jord omdannet til et levende fællesskab, hvor brugerne kan lege lodder og dyrke alt fra morgenfruer til græskar. For mange er det både afgrøderne og fællesskabet omkring dyrkningen, der trækker. Det er rigtig hyggeligt, og man bytter en masse planteviden. Og som sagt har jeg en travl hverdag og travle weekender, så for mig er det også en mega terapi at komme herud og nu som mine planter. De 60 familier bruger hver især meget tid på egne lodder og fælles arbejdsdage, for der skal både vandes, luges, sås og gødes. Jeg har fraprioriteret min sommerferie over og valgt Skanderborg og alligevel været hjemme 2 gange under festivalen, fordi man er simpelthen nødt til at være over det og sørge for, at jamen, faktisk for mig har det været som mine små børn her til sommer. Alligevel er det hårde arbejde det hele værd, når afgrøderne kan høstes. Altså denne her, den får lige lov at ligge derhjemme på køkkenbordet en enkelt dag, og så skal den simpelthen bare nydes på et kæmpe stykke flyt som bruschetta ind i ovnen med noget hvidløg. Fællesgartneriet åbner for tilmeldinger igen efter nytår. Kennelejer Dorte Krog Vemming har fået valpe for første gang. Om få uger skal valpene have nye familier. Vi har besøgt Kimmel Mercado for at se, hvordan det er at blive mor til 7. I en villa uden for Randers er familien Krog Vemming blevet udvidet med 7 nye medlemmer.
For valpenes menneskemor Dorte er det første gang, hun prøver kræfter med de små størrelser. Jamen, det har altid været en drøm at skulle prøve at have sådan en kul valpe, og så havde vi jo Malou, og hende synes jeg, hun er dejlig tæve. Det er også hundemor Malous første kul, og med 7 valpe er der meget at se til, både for hende og Dorte. At gå fra at have 2 hunde og så lige pludselig til at have 7 valpe, det de kræver næsten lige så meget, som børn de gør. Som hundeopdrætter skal man dog ikke blive for knyttet til de søde små. De skal nemlig alle sælges, og for Dorte er det vigtigt, at valpene går til gode familier. Selvfølgelig kigger man på familien altså som helhed, ikke? Altså, og man kan hurtigt finde ud af, om det er nogen, man også selv bryder sig om det er nogen, man falder i hak med, når de kommer, ikke? Eller om, hvor man tænker, at ja, de kommer bare for at kigge. Selvom det at have en kennel er en forretning, skal man ifølge Dorte ikke gøre det for pengenes skyld. Man skal gøre det for fornøjelsen, for hyggen, og fordi det så er skønt, ikke? Så undskyld. Hun falder helt hen. Efter endnu en dag fyldt med leg og indtryk, er valpene trætte. Det er et hårdt hundeliv. Hvis de søde billeder har givet dig lyst til at få dig en hundevalp, så gå ind på Dansk Kennelklubs hjemmeside og find den valp, der passer dig. Mange har besøgt markedet på Ingerløs Boulevard i Aarhus, men de færreste ved, hvordan markedsdagene egentlig ser ud fra torvhandlernes side. Det er tidlig morgen på Ingerløs Boulevard. Der er 1,5 time til markedet begynder, men torvhandler Steffen Danielsen er allerede ved at gøre klar. Hvis man skal leve op til kundernes og sin egen forventninger til at stå med varer og forberede det, så det er i orden, det man har med at gøre. Men det kan ikke altid lade sig gøre at forberede sig på alle udfordringer, og i dag holder en bil i vejen. Den er lidt vigtig, den der Citroën. Den holder lige, hvor han er ved at læse op. Efter en samtale med politiet, kræver boden igen fuld opmærksomhed. Jeg bruger energi på at få tingene stillet op, prøve at lave farveveksling og få nogle flotte ting lagt ud, og som fanger øje for folk. Steffen Danielsen er ikke alene på torvet, og det er en fordel. Jeg vil sige det sådan, at vi er jo rigtig gode, fordi vi er mange. Vi er rigtig gode til at skabe vores egne kontakter rundt omkring og prøve at finde vores egen nisse. Ikke alle dage lever vejret op til de mange farverige boder, men som torvehandler skal man kunne klare både regn og sol. Heldigvis trodser kunderne regnen og kan opleve hyggen på torvet. De to er tilfredse, det er en god handel. Kan man have en god hyggesnak med dem også, altså hvad skal man sige, eller i hvert fald en god facon over for dem, så folk føler sig glade. Men der er mange gange det der med at få brudt isen, ikke også, om man nu skal købe eller ikke skal købe, eller skal vi købe her, eller skal vi ikke købe her. En lille god bemærkning, eller bare et smil eller en hilsen osv., man har kontakten. Det er jo en af de der små ting, man lærer. Efter et par timer er flere kommet til, og torvet er nu godt besøgt. Så på trods af løbende udfordringer, blev også i dag en god dag for Steffen Danielsen og de andre torvehandlere. Og nu kan beboerne i området igen parkere deres biler på torvet på Ingerløs Boulevard, i hvert fald indtil næste gang markedet ligger vejen forbi. Og markedet kan opleves hver onsdag og lørdag fra 8 til 2. Det var alt, vi havde på programmet i dag. Ha' en dejlig aften.